Det her projekt det går ud på, at vi bekæmper bjørneklo fra en drone, hvor dronen ligesom flyver ned ud fra et kendt koordinat, hvor vi ved, der er en bjørneklo, afsætter noget middel ned på den her bjørneklo, flyver op igen og videre til det næste koordinat. Det vi arbejder på er at få gjort dronerne til et værktøj, hvor vi tidligere har brugt rigtig meget energi og haft rigtig mange aktiviteter, hvor vi samler data ind. Så vil vi nu også gerne bruge dronerne som et værktøj, som reagerer på baggrund af den data. Før kunne man tage dronen med ud, samle data ind fra et eller andet område. Det kan være en mark, en åløb eller hvor man nu er henne. Hvor man så kunne kortlægge, jamen, hvor har vi for eksempel bjørneklo henne. Så kan man komme hjem, så har man fint kort, og så jeg skal stadigvæk ud og gøre et eller andet ved problemet. I landbruget er der mange forskellige brugsscenarier, hvor man vil kunne bruge den her teknologi, vi udvikler. Det kunne fx være i tisler, i sukkerroemarker, skrabber, der står i hvidkløvermarker til frøavl, andre sådan problemukrudt, der står meget sådan specifikke områder i marken. Og så ved vi, at vi kan spare mellem 60 og helt op til 95% af kemien på sådan et areal her. Perspektiverne i den her case og i præcisionslandbruget i det hele taget er rigtig, rigtig store, og der er både miljøbesparelser og bundlinjebesparelser. Vi er også rigtig godt på vej i arbejdet, men vi er ikke i mål endnu. I dag har vi afprøvet det her værktøj på bjørneklør, men hele konceptet med at kunne identificere et punkt og gå ind og markere eller lægge en eller anden form for tryk med et stykke værktøj, det ser vi rigtig mange andre potentialer i.